Deres Majestæt, Dronning Margrethe, æresdoktor ved Islands Universitet, forhenværende præsident Vigdís Finnbogadóttir, undervisnings- og kulturminister Illugi Gunnarsson, ambassadør Mette Kjol Nielsen, Sturla Sigurjónsson, ærede forsamling. Det er mig en stor fornøjelse på vegne af Islands Universitet at byde dem hjertelig velkommen til denne festforelæsning. Der holdes for at ære Árni Magnússons minde og hans store indsats i forbindelse med indsamling og forskning i de islandske håndskrifter, vores kostbare fælles kulturarv. Københavns Universitet var i århundreder islændingernes vigtigste kultur- og lærdomssæde, og det var her Árni Magnússon stiftede sin samling. Med placering af samlingen i København dannedes der et forum for samarbejde mellem danske og islandske forskere, som har beriget vor litterære arv og inspireret digtere og andre kunstnere fra 1700-tallet til i dag. Det gode og frugtbare samarbejde, som længe har fundet sted mellem danske og islandske lærde, fortsætter i bedste velgående inden for så godt som alle vidensområder og fakulteter. Nu, godt 40 år efter, at håndskriftene blev udleveret til Island, samarbejder danskere og islændinge som altid før, og med en fælles indsats er det lykkedes at løfte håndskriftene frem i UNESCO's regi, blandt andre af menneskehedens dyrebare kulturskatte. Dette samarbejde og venskab sætter vi meget stor pris på. Deres Majestæt, ærede gæster, det er mig en fornøjelse at give ordet til undervisnings- og kulturminister Illugi Gunnarsson. Værsgo. Deres Majestæt, Dronning Margrét Þórhildur, Frú Vigdís Finnbogadóttir, ambassadør Mette Kjol Nielsen, ambassadør Sturla Sigurjónsson, rektor for Íslands Universitet, Kristín Ingólfsdóttir, ærede forsamling, kæru landar. For os islændingerne er Árni Magnússons navn uløseligt forbundet med de islandske håndskrifter. Bliver hans navn nævnt, tænker man straks på håndskriftene. Og nævnes håndskriftene, tænker man uden videre på Árni Magnússon. Men Árni Magnússon og håndskriftene vil også altid blive forbundet med Islands og Danmarks fælles historie. Og den såkaldte håndskriftssag vil tjene som et godt eksempel på en vellykket løsning på en kompliceret og krævende sag, hvor stærke følelser var i spil hos begge folk. Árni Magnússon trådte sine barnesko i Island, og her fik han al den uddannelse, der var tilgængelig, men sin akademiske uddannelse fik han i København, ligesom så mange andre islændinger på den tid. Hans bekendte med den ansatte kongelige antikvar, Thomas Bartholin, spillede uden tvivl en afgørende rolle i hans liv og skabte, sammen med den ballast, som han havde hjemmefra, grundlaget for hans livslange virke i håndskriftende tjeneste. Her kan vi straks se, at det var de dansk-islandske forbindelser, der banede vejen til forståelse af de gamle håndskrifter store betydning. De danske renaissancehumanister søgte hjælp hos islændingerne, både for at kunne fremskaffe de gamle skrifter og for at kunne forstå dem. For islandske lærde, som for eksempel Árni Magnússon, åbnedes det til gengæld en akademisk verden, hvor forskning i og jævneførelse med andre nationers historiske kilder fandt og fik sted. Árni Magnússon var den første islænding, som blev tildelt et professorat i Københavns Universitet, og her fik han rige muligheder for at øge sin vidne om nordisk historie og kultur.
For redningen av islandske håndskrifter var det antagelig av største betydning at kong Frederik den 4. beskikkede Árni Magnússon sammen med lovmann Páll Vídalín til det såkalte jordboksudvalg. Árni Magnússon og Páll Vídalín embædsreiser over hele Ísland i årene 1702 til 1712 gav Árni enestående muligheder for at lede efter de håndskrifter som endnu fanns i Ísland på den tid. Og lad os ikke glemme, at Árni Magnússon ikke alene interesserede sig så for islandske håndskrifter. Han indsamlede også håndskrifter fra mange andre lander. Nordmændene kan takke ham for bevarelsen af næsten 2000 norske diplomer. Og i den Árni Magnússonske samling opbevares der desuden den største samling af danske middelalder håndskrifter, der overhovedet findes. Kort for sin død testamenterede Árni Magnússon sin håndskriftsamling til Københavns Universitet. Og danskerne havde derfor stærkt kort på handen i håndskriftsagen i det forrige århundrede, da de argumenterede for, at islændingene ikke havde juridisk ret til samlingen. Det var derfor en stor lykke for os islændingene, at vores brødrenation accepterede de argumenter, at vi både havde historisk og moralsk ret til den litterære arv. Det var også af allerstørste betydning, at Folketinget og den danske regering viste både lyst og vilje til at gå med til den løsning, at Árni Magnússons håndskriftsamling skulle deles mellem de to nationer, og at en stor del af samlingen skulle udleveres til Island, sammen med mange islandske håndskrifter fra det kongelige bibliotek. Det er kun ganske få historiske eksempler på, at konflikter om ejerskab og opbevaringssted af kulturskatte bliver løst på en så konstruktiv måde som det her tilfælde. Og jeg tillader mig til at tilføje på den fredelige måde. Selvfølgelig gik bølgerne højt i den periode, og efter at de danske lov om udleveringen af håndskrifterne blev trådt i kraft, tog det lang tid at konkretere og blive enige om, hvilke håndskrifter der skulle overføres til Island, og hvilke der fortsat skulle opbevares i Danmark. Tilbage står, at med løsningen af håndskriftsagerne erkendte begge nationer hinandens ret til opbevaringen af den kostbare kulturarv, og enedes om at bevare og dyrke den. Árni Magnússons og hans dansk-islandske samtidigers vision var at give verden andel i de enestående kylder, som håndskriftene jo er. Før i tiden var trykte tekster det vigtigste medie, men det er ikke længere tilfældet. Med nye tider åbnes det vej til nye typer af formelding. I vores dag er det helt afgørende, at håndskriften kan opføres og overføres til digital form, således at hele verden har mulighed for at opleve dem. Ikke kun den litterære del, men også de billige sider. Et stort arbejde venter forud. Og her er det vigtigt, at de to nationer kan stå sammen om at løse opgaven. Det er, synes jeg, en smuk tanke, at den nyeste formidlingsteknik vil gøre det muligt for os, efter at forene Árni Magnússons håndskriftsamling, nu både under den islandske og den danske flag. Tusind tak skal jeg alle have. Deres Majestæt, fru Vigdis Finnbogadóttir, undervisnings- og kulturminister, kære gæster. Jeg er direktøren af Árni Magnússons Instituttet, og det er en stor dag og fest hos os alle i dag. Jeg vil først begynde med at takke og sige stor tak til universitetet for at være vores vært på fødselsdagen, og mange tak til
universitetsrektor for de små år, og til ministeriet. Det er ikke tilfældigt, at vi vælger at begynde festlighederne her i universitetets festsal. Fordi vi vil minde om, at Islands regering overdrog formelt daværende rektor for Islands Universitet, Magnús Már Lárusson, håndskrifterne til opbevaring i april 1971, og senere fik Árni Magnússons Instituttet i Island pålagt opgaven med lovgivning. Árni Magnússon var født på gården Kvennabrekka i Vest-Island den 13. november 1663. Han skrev allerede meget som barn, som ikke var ualmindeligt i hans familie. Vi kiggede på et håndskrift i mors af hans morfar i udstillingerne og håndskrifterne i byen. Han var ikke gammel, da han kom i berøring med berømte og store håndskrifter. Da han kom til København i 1683, 20 år gammel, blev han assistent hos historikeren Thomas Bartholin, som var kongelig antikvarius, og arbejdede på en bog om oldnordiske religiøse ritualer. Det lykkedes Árni at forsøge sig med forskningsopgave, noget som ikke var så almindeligt på denne tid. Han studerede på universitetet selvfølgelig i København, men også i Tyskland, og forskede i Tyskland i en 2-års periode, og hjemkommen til København fik han en stilling som sekretær ved Geheimarkivet og blev siden professor ved Københavns Universitet, den første islanding, som blev Københavns professor. Han havde derfor opnået anseelse i Danmark allerede omkring 1700. Han blev udsendt af kongen til Island for at stå for jordbogen, og den enestående folketælling i 1703 sammen med sin kollega Páll Vídalín. Folketællingen er nu kommet på UNESCO-listen over verdens kulturarv. Det skete bare i sommeren. Ligesom hele Árni Magnússons samling, og det var for 4 år siden. Og det var en fælles ansøgning fra Danmark og Island. Disse 2 opgaver, jordbogen og folketællingen, ville være nok til at gøre hans navn udødeligt. Men Árni var en af de største bogsamlere, som er født i Island. Den største, tror jeg, faktisk. Og han købte et utal af bøger, trykte og skrevne, både i Island og Skandinavien. Et år inden sin død lavede han et testamente, hvor han betænkte Københavns Universitet sine håndskrifter. For uden penge, som skulle bære udgifterne ved forskning og udgivelse, en slags forskningsfond, en privat forskningsfond. Det var et lykketræf, eftersom man på den tid i Island ikke var i stand til at modtage håndskrifterne og styrke samlingen, hvor det behøvedes. Håndskrifterne havde derimod fået en sikker adresse, kan man sige. Men desuden blev det oprettet legatstillinger for islandske forskere for at arbejde med håndskrifterne i København. Jón Ólafsson fra Grunnavík blev den første legatmodtager, og senere fulgte i kølvandet Jón Sigurðsson, som var islandingernes fører i selvstændighedskampen. Og siden Jón Helgason, som var professor og forstander for den Arne Institut i København, en stor del af det 20. århundrede. For kun at nævne 3 Jón. Arbejdet på de videnskabelige udgaver begyndte allerede i sidste halvdelen af det 19. århundrede. Ganske tidligt, kan man sige. Og dermed blev Árnis arv gjort tilgængeligt for omverdenen. Og i Morgenbladet i dag blev det skrevet fra England og Rusland om vigtigheden ved udgaverne så tidligt. Så man kan sige, at turismen begyndte, fordi vi havde disse tekster udgivet i verden. Det er derfor meget passende at for læseren
på fødselsdagen er lektor ved Københavns Universitet, Dr. Annette Larsen. Samarbejdet mellem de to universiteter er ganske tæt. Især samarbejdet mellem vores institut, altså det Magnusson Institut her i Reykjavik, og Nordisk Forskningsinstitut, hvor Alne Magnæanske Samling er. Dr. Larsen holder nu den første forelæsning på Alne Magnussons fødselsdag, som fra nu af bliver årlig begivenhed. Annette Larsen er lektor ved den Alne Magnæanske Samling ved Københavns Universitet. Hun er Ph.D. i norrøn filologi fra samme sted. Hun har tidligere været ansat på Islands Universitet i en årrække, så hun er en symbol for samarbejdet. Hun har skrevet 2 bøger, Øjet og blindheden i norrøn litteratur og mytologi, og Odin på kristent pergament, og adskillige artikler. Hun har forestået en tekstudgave af Eddadigtet Odins Ravnegalle og adskillige artikler. Annette Larsen er nu ved at afslutte et større redigeringsarbejde af en ny oversættelse til dansk af alle islændingesagerne. 40 islændingesager og 49 þættir, som skal udkomme til foråret. Og faktisk kommer alle islændingesagerne i oversættelse også på dansk, norsk og svensk i foråret. Så det bliver spændende tid. Men nu vil jeg velkomme Annette Larsen. Hun nævner sit foredrag, Saga i samtiden, Árni Magnússon står slået af. Velkommen, Annette. Kære takkir, Guðrún. Deres Majestæt, fru Vigdis Finnbogadóttir, mine damer og herrer. Hvis den danske historie skulle skrives uden brug af islandske beretninger fra middelalderen, blev sagnhistorien ganske tynd, kedelig og kort. Hvis danske romantiske forfattere ikke havde kunnet dykke ned i skattekisten af Islands middelalderskrifter, så havde vi i dag ikke haft Øenslers berømte og Edda-inspirerede digt, Guldhornene, læsedramaet Baldur hin gode, sørgespillet Hakon Jarl hin rige, eller dramaet Kjartan og Gudrun, for nu at nævne nogle få eksempler fra Øenslers forfatterskab. Hvis eddaer og sagaer ikke var overleveret, så var Grundtvig såmænd også sluppet for sin asarus. Ja, havde vi ikke haft Islands middelalderlitteratur, så måtte danske fodboldentusiaster synge en ganske anden sang på ramperne før fodboldkamp, end der er et yndigt land. Øenslers sang, hvor Danmark omskrives med kendingen Frejas sal, og hvor guderne Brage og Mimer optræder, for ikke at nævne Alfader, et alternativt navn for Odin med rødder i islandsk middelalder. Måske havde H.C. Andersen heller aldrig fået stipendium til at gå i latinskole og studere et år ved Københavns Universitet, hvis det ikke havde været for hans brug af Finn Magnussons oversættelse af Edda-digtene i hans oldnordiske tragedie Alfsol, som H.C. Andersen som 17-årig sendte til Knud Lyne Rahbek og direktionen for Det Kongelige Teater. Rahbek afviste skuespillet, fordi det på ingen måde egner sig til skuepladsen, men han anbefalede at give den unge Andersen stipendium til at uddanne sig, fordi der i Volas første scener findes enkelte glimt. Og netop Vola havde Andersen hentet i Finn Magnussons Edda-oversættelse. Hun er vølven i vølvens spådom, Vølesborg. Islands middelalderlitteratur er bevaret og overleveret i håndskrifter. Da dagens fødselar blev født den 13. november 1663, havde det lærte samfund i Norden forstået vigtigheden af den islandske middelalderlitteratur.
Den norrøne renæssance var, så at sige, i fuld sving. Arne Magnusens store bedrift var, udover hans særdeles vigtige introduktion af den kritiske tænkning i norrøne studier, hans utrættelige indsamling af håndskrifter, folianter og fragmenter, papir og pergament. Næsten alt havde hans interesse, og han indsamlede også mange håndskrifter på andre sprog end islandsk. Parallelt med indsamlingen af håndskrifter brugte han sin tid på at organisere sin samling, så fremtidige forskere kunne anvende den. Som dværge på Arne Magnussons skuldre, for nu at anvende Bernard af Chartres berømte diktum, er det derfor vores kærkommende pligt at tage vare på, udforske, udgive og formidle denne arv. Man interesserer sig i dag både for håndskrifterne som fysiske objekter, de studeres som artefakter, vigtige vidnesbyrd om kultur og socialhistorie, og man studerer dem som åndsværker, deres tekster som vidnesbyrd om en del af den europæiske sprog, kultur, idé og litteraturhistorie. Men der er kun få, som kan læse det gamle islandske sprog, og endnu færre, som kan læse håndskrifternes tekster. Sådan var det også i Arne Magnussons tid. Og Arne Magnusson var klar over, at de skulle udgives og oversættes. Han oversatte selv flere sagaer til gavn for andre lærte. Det er en sand tanke, som man i dag tilskriver Goethe, at verdenslitteraturen skabes i oversættelsen til andre sprog. Håndskrifternes sagaer skal således ikke bare udgives, men også oversættes, så alle kan få del i arven. For håndskrifterne kommer alle ved. De er ikke kun en islandsk arv, ikke engang en dansk, islandsk eller nordisk arv. De er en verdensarv, hvad der blev fastslået i 2009, da Arne Magnussons håndskriftsamling blev optaget på UNESCO's Memory of the World Register. Arne Magnussons ældre samtidige biskop Brynjolf Sveinsson skrev engang: at låse håndskrifter væk i fremmede biblioteker, hvor ingen nogensinde vil forstå dem, er ikke at bevare dem, men at tilintetgøre dem. Samlingen skal, så at sige, bringes ud af boksen, hvor i den opbevares i Danmark og Island. Den skal formidles, for litteratur bliver først levende, når den bliver læst. Det er denne formidling af Arne Magnussons arv via nyoversættelser af islandske sagaer, som jeg vil tale om i dag. Der udføres i disse år 2 store oversættelsesprojekter. Det ene er en oversættelse af alle islændingesagaerne til dansk, norsk og svensk. Projektet sker på islandsk initiativ. Det indledtes i 2008 og er nu nær ved at kunne afsluttes. Der er tale om et korpus på 2.600 sider, 40 sagaer og 49 korte novelleagtige fortællinger, eller såkaldte totter, og et projekt, som involverer 14 oversættere. Jeg er selv redaktør for de danske oversættelser, og Merete Pryds Helle er skønlitterær konsulent. De danske oversættelser finansieres primært af A.P. Møller-fonden og Augustinus-fonden. Det andet projekt er en samlet oversættelse til dansk af oldtidssagaerne, som først for nylig er gået i gang. Dette projekt sker på mit initiativ, og det involverer 4 oversættere. Saga-litteraturen er både mangfoldig og uudtømmelig. Gruppen af originale islandske sagaer består af islændingesagaer, sagaer om islandske helte, kongesagaer, oldtidssagaer eller fornaldersagaer, det vil sige sagaer om Nordens samtid, samtidssagaer, riddersagaer og bispesagaer. Selvom der er en lang og fin tradition for oversættelse af sagaer i Danmark, har kun en brøkdel af dette store korpus været formidlet i oversættelser for danske læsere.
Allerede i løbet af 1500-tallet blev der i Norge foretaget oversættelser af de norske kongers sagaer. Herefter fulgte hurtigt en interesse for oldtidssagaerne, som man dog med en markant undtagelse af dagens fødselar i 1600-tallet anså for at være troværdige historiske beretninger om Nordens oldtid. I 1660'erne udkom der i Sverige flere oldtidssagaer på originalsproget og med oversættelse til svensk og eller latin. De første udgaver af islændingesagaer udkom først i anden halvdel af 1700-tallet. Fra 1772 og frem udkom en række islændingesagaer på originalsproget, udgivet af den Arne-Magnæanske Kommission og det nordiske Oldskriftselskab. Udgaverne indeholdt oversættelser til latin på nær en oversættelse af Njals saga. Den første danske oversættelse af en islændingesaga, Gunløs saga, udkom 1778-79. Oversætteren var den autodidakte officer og litterat Werner Abrahamsson. 1819-21 udkom det første samleværk med islændingesagaer, da Knud Lyne Rahbek udgav 2 bind med oversættelser. Her udkom Njals saga for første gang på dansk med den talende titel De ulige hustruer eller Gunners og Njals endeligt, og Lakstøllernes saga med titlen Den døvstumme eller Kongedatteren og hendes æt, det vil sige om den irske kongedatter Melkorka, Olav Påfugl og Kjartan. I årene 1839-44 udkom N.M. Petersens oversættelser af 10 islændingesagaer i 4 bind med titlen Historiske fortællinger om islændernes færd hjemme og ude. I modsætning til de øvrige oversættelser af islændingesagaer i 1800-tallet, har N.M. Petersens oversættelser haft en særlig betydning for genrens reception i Danmark. Værket er udkommet i 6 forskellige udgaver, og nogle af disse er genoptrykt flere gange, mig bekendt senest i 2003, dog med visse ændringer i teksten. 1871-76 kom igen et samleværk, 3 bind med oversættelser af 16 islændingesagaer, oversat af Frederik Winkelhorn, Billeder af livet på Island. Dette udvalg udgjorde et værdigt supplement til N.M. Petersens samling, men er ikke blevet genudgivet. I 1926-27 blussede en voldsom sagastrid i dagbladet Politiken. Den islandske skønlitterære forfatter Gunnar Gunnarsson, som dengang boede i Danmark og var en af de mest populære forfattere i Norden, indledte i en kronik den 6.12.1926 i Politiken et angreb mod sproget i en ny genudgivelse af N.M. Petersens oversættelser. Sproget i oversættelsen var, ifølge Gunnar Gunnarsson, vredet af lave, knudret og klodset, mishandlet til den rene ynkelighed. Det var en afskyelig vanskabning af et sprog. Det var 2 velkendte professorer ved Københavns Universitet, nemlig Finnur Jonsson og Werner Dallerup, der havde redigeret nyudgivelsen. Gunnar Gunnarsson benyttede sit angreb til at plædere for en ny oversættelse af islændingesagaerne, som skulle foretages af skønlitterære forfattere med sans for sproget og litteraturen. Denne nye oversættelse blev også en realitet. Årene 1930-31 udkom 11 sagaer i 3 bind, oversat af 7 digtere, en filolog og en litterat. Johannes V. Jensen, Tom Christensen, Thøger Larsen, Knud Hjortø, Hans Kyre, Wilhelm Andersen, Johannes Brøndum Nielsen og Gunnar Gunnarsson selv. Udgaven var et pragtværk med tegninger af Johannes Larsen. Som N.M. Petersens oversættelse i sin tid var også denne ambitiøs.
Den blev udgivet under videnskabelig medvirken af Jon Helgason og Brøndum Nielsen. Den redaktionelle ledelse bestod af Hans Kyre, Johannes V. Jensen og Gunnar Gunnarsson. Også denne udgave er udkommet gentagne gange, 3. gang i 2007. Trods mængden af oversættelser har en række islændingesagaer aldrig været oversat til dansk. Og mange af de sagaer, som er oversat, foreligger i gamle og utilstrækkelige gengivelser. I mange tidligere oversættelser er sagateksten drastisk beskåret. Det har ofte været smagsvurderinger og æstetiske domme, som har haft betydning for, hvilke sagaer, der er blevet oversat, og hvor oversætterne har skåret. For de ældste oversættelsers vedkommende havde sagaernes historicitet afgørende betydning. Men i praksis anså man ofte en sagas manglende historicitet som udtryk for en fordærvet smag. For N.M. Petersen var Njals saga fuldendt og kunne med al ret tildrage sig vor beundring. Men allerede Lakstølernes saga havde over sig noget vel snaksomt, langtrukkent og flæbende i fortællemåden. Finnbos saga var for Petersen et eventyr. Gretes saga forkortede han, da den i sin oprindelige skikkelse vidner om en fordærvet smag. Værst lød hans dom over Svabdølernes saga, som han også forkortede. Den hører ikke til de bedste sagaer, ikke engang til de gode. Den hårde dom ramte især de yngre sagaer, og det er der også dem, som gentagne gange er blevet udeladt i oversættelser af islændingesagaer. Det er i øvrigt den samme modvilje mod det eventyrlige, fabelagtige og usandsynlige, som har betydet, at størstedelen af sagaerne om Nordens savntid, oldtidssagaerne, endnu aldrig har været oversat til dansk. Fantastikken, det groteske og den fabulerende fortælleglæde er nemlig stiltræk, som de yngre islændingesagaer har til fælles med mange oldtidssagaer. Disse stiltræk kan der også få enhver tænkende læser til at stille spørgsmålstegn ved deres kvalitet som historiske vidnesbyrd. Således sagde for eksempel dagens fødselar i et brev til den kongelige historiograf Tormod Torfæus, at han holdt meget lidt af en lang række oldtidssagaer. Jeg helt mye lite af Rolsøge Gøytrækssoner, Bosasøge et similibus. Men selvom mange både ældre og yngre islændingesagaer og oldtidssagaer slet og ret er elendige vidnesbyrd om mulige historiske begivenheder, så er de alligevel fremragende litteratur og fabelagtige vidnesbyrd om kultur- og litteraturhistorie og om middelalderens reception af Nordens oldtid. Når de nye oversættelser af islændingesagaerne udkommer, bliver det således første gang danske læsere kan få glæde af for eksempel sagaen om den snu ræv og Guldthors saga. Sagaen om den snu ræv tilhører den europæiske rævelitteratur. Det er en tempofyldt og munter beretning, for nylig karakteriseret som et stykke science fiction, i det hovedpersonen konstruerer de mest fantastiske maskiner. I Guldthors saga skaffer hovedpersonen sig derimod en skat i en dragegrotte i det nordlige Norge, og til sidst i fortællingen forvandler han sig til en drage for at lægge sig på sin skat. Andre sagaer, som findes i oversættelse, for eksempel Flomændenes saga, er i dag i praksis uopdrivelige. Den blev oversat til dansk af Børge Torlasius og udkom i 1809. Denne lidt glemte saga indeholder ellers nogle af de mest uforglemmelige scener i hele korpusset af islændingesagaer. Helten Thorgils er draget til Grønland med sin familie, hvor de er ude af stand til at finde de bebyggede områder, hvorfor de dør af sult
og sygdomme. En dag, da Thorgils har udforsket indlandsisen, finder han sin kone stukket ihjel hjemme i huset. Det er kun kort tid efter, at hun har født en lille dreng. Mændene hører en gurglende lyd fra mørket. Det er det spæde barn, der forsøger at drikke mælk fra den døde mors bryst. Thorgils skærer sig nu i brystet og malker. Først kommer der blod ud, men efter nogen tid kommer en hvidlig væske. På den opføder han sin lille dreng. Drengen vokser op hos de 3 overlevende mænd, og han bliver en stoisk lille fyr, men kommer ulykkeligvis af dage, da det endelig lykkes dem at forlade Grønland og sejle tilbage mod Island. De kommer ud i en frygtelig storm, og en bølge skyller drengen udenbords, men han kastes tilbage på skibet igen af en anden bølge, og udbryder da: "Nu skvulper det gevaldigt, far," hvorpå han dør. Faren er ude af sig selv af sorg og nægter at give livet fra sig, hvad der selvfølgelig er ukristent. Hans rejsefæller narrer ham væk og begraver drengen i kristen jord. Thorgils siger nu de uforglemmelige ord, at han fra dag af aldrig vil bebrejde kvinder, at de elsker deres brystbørn højere end andre. Islændingesagaernes mandlige helte har generelt en særdeles ømskindet ære, især hvis de bliver udfordret på deres maskulinitet. Når Njal i sin saga bliver kaldt skægløs, og hans sønner får møgskæg, fordi deres skæg kun vokser ved påstået brug af gødning, er de nødt til at tage hævn. Hånen tager udgangspunkt i Njals innovative landbrug, hvor der anvendes gødning, men der er også tale om nidbeskyldninger, en stereotyp og symbolsk fremstilling af mænd som kvinder eller ikke-mænd. Men islændingesagaernes verden er ikke sort-hvid. I Flomændenes saga er kønnet næsten elastisk. Thorgils kan opfostre sin søn, give ham bryst, uden at blive en mindre mand af det. Omvendt ser man også en kraftkarl af en kvinde i sagaen ombord Snefjeldsas, en saga, der hidtil kun har været oversat i små brudstykker i 1800-tallet. Her nedkæmper Bords datter Helga trolde med sin elsker på Grønland, og da en nordmand senere forsøger at komme op i sengen til hende, hvor hun sidder smuk og kun iført sin særk, får han kærligheden at føle. De kom op og slås, og det endte med, at Ravns højre arm og venstre ben blev brækket. Selv de sagaer, som vi synes, at vi kender bedst, har vi nogle gange aldrig rigtig læst. Njals saga har aldrig før været oversat til dansk i sin helhed. Oversætterne har hidtil udeladt passager, fordi de enten var for sjofle, besværlige, langtrukne eller irrelevante. Det er evident, at den sådan skalden og valden med originalteksten ikke lever op til vore dages krav til oversættelser af ældre tekster. I de nye saga-oversættelser følges originalteksten med dens dyder og lyder, i det begge dele anses for interessante i kulturhistorisk forstand, eller i det mindste autentiske. Derfor vil man hverken finde omarbejdninger eller udeladelser i de nye oversættelser. De nye oversættelser af islændingesagaer udkommer i foråret 2014 ved Saga Forlag på Island. De vil blive fulgt til dørs af illustrationer af billedkunstneren Karin Birgitte Lund. Karin Birgitte Lunds billeder vil repræsentere eksisterende motiver fra Island, Norge, Sverige og Danmark, fra vikingetid og middelalder. Billederne vil tage udgangspunkt i våben, billedsten, stavkirker, kalkmalerier og ikke mindst motiver fra middelalderens islandske håndskrifter. Via kunstnerens fortolkning vil de give et indblik i denne tids for os fremmede og spændende æstetik. Jeg får tit henvendelser fra utålmodige og interesserede danske læsere, som spørger til saga-oversættelserne. Der skal mere end én genre til at mætte disse saga-hungrende danskere. Så når islændingesagaerne er udkommet, er det som omtalt ikke slut. En langsom pen
vil der også løbe tør, før sagaerne er slut, for nu at parafrasere en passage i epilogen i oldtidssagaen om Rolf Gøtriksson. Det bringer mig til det andet store oversættelsesprojekt, en samlet oversættelse af oldtidssagaerne. Mens islændingesagaerne handler om islandske helte og primært foregår på Island, handler oldtidssagaerne om Nordens sagntid, om danske, norske og svenske sagnhelte som Sigurd Faunersbane, Ragnar Lodbrok, Rolf Krake og Gangerolf, som egentlig er Rollo af Normandiet. Oldtidssagaerne er befolket med guder, skjoldmøer, berserker, vikinger, konger og kloge dronninger. Siden middelalderen har de spillet en stor rolle for dansk historieskrivning. En stor del af fortællingerne i de første 9 bøger af Saxos Danmarks historie, Gesta Danorum, stammer for eksempel fra islandske oldtidssagaer. Det er således på høje tid, at dette korpus formidles for danske læsere i sin helhed. Når denne sagagruppe har været negligeret, er det fordi disse sagaer efter kildekritikkens indtog stort set mistede deres betydning som historiske kilder. I romantikken ansås genren for rå og ubearbejdet, men netop råheden gav digterne mulighed for at skabe nyt. Senere, med realismens gennembrud, revurderedes sagagenrerne. Islændingesagaerne ansås nu for den mest vellykkede genre, mens de fantastiske eller ofte utroværdige oldtidssagaer ansås for dårlig litteratur, en slags middelalderens kiosklitteratur, som en god kollega engang udtrykte det. Men de senere år har både filologer og litterater anerkendt, at oldtidssagaerne er læseværdig verdenslitteratur. De er gode historier. Og i middelalderen var de højkulturel litteratur, sagaer, der var konger og dronninger værdige. Oldtidssagaerne udgør som islændingesagaerne en meget broget gruppe af tekster. Nogle af de ældste er rå og tentative og synes at være udsprunget af eddadigte, mens yngre oldtidssagaer, ofte velkomponerede digterværker, synes at være blevet til i miljøer lig dem, der for eksempel fostrede Boccaccios og Chaucers værker. Allerede i 1821-26 udgav den danske filolog Carl Christian Raffen et samleværk med oversættelser af blandt andet 14 oldtidssagaer i en flerbindsudgave med titlen Nordiske kæmpehistorier. 1829-30 udgav Raffen oldtidssagaerne på originalsproget i 3 bind i København. Denne udgave med titlen Fornaldarsögu Norrlanda konstituerede og navngav genren. De samme år udkom en øget udgave af Raffens oversættelser, nu 17 sagaer og nogle kortere tekster med titlen Nordiske fortidssagaer. Planen var, at de 3 bind skulle indeholde oversættelser af netop de sagaer, som blev udgivet på originalsproget, men Raffen fraveg beslutningen om at udgive dem alle, fordi han fandt, at flere af sagaerne var for eventyrlige, at de betragtet fra den poetiske side ikke havde nogen besynderlig fortrinlighed. Situationen er i dag ikke meget bedre end på Raffens tid. Mange af oldtidssagaerne er ikke blevet oversat til dansk, hvad der for eksempel gælder de kunstnerisk fremragende sagaen om den enarmede Egil og Asmund Berserkerbane, Rolf Gøtrikssons saga og Gangerolfs saga. Andre oldtidssagaer har derimod opnået klassikerstatus og er blevet oversat flere gange. For eksempel Ragnar Lodbroks saga og Vølsungernes saga. I det nye projekt oversættes alle 30 oldtidssagaer og en række kortere tekster, der anses for at høre til gruppen. For alle oversættelsers vedkommende gælder det, at de vil følge teksten i et håndskrift, når det er muligt, så læseren ikke præsenteres for en tekst, som ikke eksisterede i middelalderen. Til gavn for dette projekt knyttes det til et igangværende forsknings- og udgivelsesprojekt
på den arnmagnæanske samling i København, som er finansieret af Velux-fonden, og som netop fokuserer på disse sagaer. Oldtidssagaerne vil udkomme i 8 bind i løbet af de næste 4 år ved Gyldendal. Og de vil være illustreret af billedkunstneren Peter Brandes. Hans illustrationer vil bestå af træsnit. Bøgerne, som Brandes også layouter, bliver smukke. De skal have et højt, knejsende snit, som en stavkirke eller kølen på et vikingeskib. Peter Brandes vil ikke afbilde scener eller bataljer, men forsøge at indkredse eller studere en række nordiske stemninger og situationer. En figur med et fiskenet, en grubler, en mand med økse, en mand, der løfter en sten, osv. Arne Magnussons håndskrifter gemmer på en uvurderlig skat. Den indeholder noget af det bedste, som verdenslitteraturen kan fremvise. Vores tid og samtidens smag er selvfølgelig en anden end 1800-tallets. Vi kan i dag i langt højere grad gutere det skæve, manierede, fabulerende og overraskende. Og vi læser ikke sagaerne som vidnesbyrd om Nordens ældste historie, i det mindste ikke som sandfærdige vidnesbyrd. Vi læser sagaerne som en del af den europæiske litteraturhistorie, ja, som verdenslitteratur. Jeg tror, at vores samtid netop er den rette tid til at reintroducere saga-genrerne i al deres frodige mangfoldighed. Fra de famlende, stakkaterede sagaer til de fuldendte og finpudsede beretninger. Fra de alvorlige og underspillede til de humørfyldte og overdrevne. Hvis vi skal være værdige aftagere efter Arne Magnusson, må vi billedligt talt åbne hans skattekiste, for hele denne levende litteratur skal læses. Tak. Mange tak, Annette. Du vil åbne skattekisten, og vi glæder os til oversættelsen af Islingersagerne og også de oldtidssagerne. Og hans forelæsning vil blive den første af vores årlige Arne Magnussons forelæsninger på fødselsdagen. Men nu vil jeg bare sige mange tak til jer alle for at møde op på fødselsdagen, vores Arne Magnussons fødselsdag, og også sige tak til universitetet for at blive vært her i dag. Jeg må bede jer alle om at vente lidt på jeres plads, mens hans majestæt går ud af salen med hans følge. Jeg vil vise han læst doorgivet sætte medan han har gengur út með fylgiliði sínu. Kæra þakki fyrir komuna. Ha en god fødselsdag. Det har mig med dagen. Tak for kommen.